Okay, er I klar? Jeg kaster bomben. Den rammer klippevæggen. Den hopper tilbage. Falder ned gennem hullet, rammer klippen og lander på Knorrs fødder. Nu! Kom nu, kom nu, kom nu! Fald nu ned! Fald nu ned! Fald nu ned! Så tegnefilmstosser, her er det Tuni, der sender ud. I dag har jeg fundet et spil på Cartoon Networks hjemmeside, der ser ret fedt ud. Det hedder Pizza Apokalypse. Jeg flipper, når spil er lavet over episoder, og det her handler om en af mine favorit Gumball-episoder, som hedder Pizzaen. Kan I huske den? Sagen er, at Larry, ham som udfører alt arbejde i Elmore, begynder at strække, og så går byen helt i stå. Folk begynder at hærge, de danner gadebander, og Elmore bliver en kampplads, hvor man må kæmpe for at overleve, men også et sted, hvor folk klæder sig rigtig sejt. Og hvorfor er I klædt sådan? Fordi... Tja, det er dommedag. Wow, torden! Nå, videre. Vi prøver deres story mode. Bananbyen. Ingen kan erobre min bastion. Ha, ha, ha. Bastion? Banana Joe, du har ikke en chance her. Gumball-turnering. Okay. Her har vi en knurhår, og her har vi sørme en mere. Okay. Elle, Belle, mig fortælle, hvem skal have et missil i hovedet? Dig. Boom! Lad os se, hvad der sker nu. Ups, Knorrhår tog ved haven. Hvad har du gjort mod min bror? Vi børstede Knorrhår sammen hver aften, før vi skulle i seng. Jeg vil have haven. Wow, han får mig, han får mig, han får mig. Han fik mig. Hvis jeg rammer Knorrhår 2 herfra, får jeg også ramt på Gumball. Tættere på. LOL. LOL. Se, hvordan Darwin hopper. Se, hvordan hans manke hopper. Jeg må hellere finde et nærkampsvåben. Hvad? Jeg kom til at skyde. Men se, jeg vandt. LOL. Godt. Level 2. 1. Se, hvem vi har her. Hejsa. Knorrhår 3. Hvordan går det? Og der er Banana Joe. Vi går bananas. Værsgo, du får et missil. Knorrhår 3. Pas på Darwin. Han er efter dig. Pas på. Fejl. Richard og Anais. Lad mig se. Vi har Banana Joe i sigte. Vi er klar. Vi sigter. Og... Bim! Bam! Boom! Farvel, banan! Watch me fly. Der har vi Knorrhår 3. Hvis han fejler igen, kan han lige så godt give op. Nej, den er god. Den er god. Nej! Kig i kameraet, Knorrhår. Smil. For Darwin. Boom! Nej, den torden altså. Nå, sidste runde i den her verden, og jeg kæmper mod Banana Joe, Knorrhår 9 og Knorrhår 10, tror jeg. Der er faldet så mange knorrhår, jeg har mistet overblikket. Pas på, vi er skudlinjen, pas på! Uhyggeligt! Der døde jeg næsten. Kom så, Darwin. Missilet flyver. Boom! Hvad laver du, Banana Joe? Er du tosset? Au, han fik begge to. Jeg må hellere smide en bombe efter Knorrhår. Nej, forbier. Nej, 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 ikke Darwin. Nej, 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 nej. Du må ikke falde der. Nej, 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 nej. Darwin har 16 i liv tilbage. Vi må skynde os at finde en bedre vinkel. Loppeskud. Du godeste. Der har vi Banana Joe igen på oven. Hvorfor kan du ikke ramme, Banana? Gled du en banan, da du skød? Nu har vi chancen for at vinde. Kom så, jord til luftmissil. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu. Boom! Tag den. 42 skade. Det kan man da kalde for... Af for den! Men han er ikke død. Pas på. Vil han nu skyde Darwin? Han er langt væk. Du rammer mig aldrig, Banana. Aldrig nogensinde. Gumball tager hævn. Dumme banan med ben. Du dræbte min lillebror. Nå det nok. En bombe. Hvor er den? Kom så, kom så. Yeah! Yeah! Farvel, Banana Joe. Den her er for Darwin.
Nå, tegnefilmstosser, jeg håber, I kunne lide videoen, og det er super sejt spil. Hvis I kunne, lave flere videoer med flere baner, for jeg flipper over det. Like og subscribe, klik på like og subscribe. Bare klik på like og subscribe. Klik på like og subscribe. Bare klik på like og subscribe, ikke?